Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag så spiller jeg ind på min server, som jeg lige skal vise rundt i den her video. Så ja, det er bare super fedt. Men min server hedder GFPP, som står for Good Fight PP, så det er jo bare nice. Men man spawner her på de her blokke, og så hvis man går frem, så står der velkommen til GFPP. Og så kan man egentlig bare se det her lækre design. Så hvis man går herop, så er der shop, hvor man kan købe en armor, købe nogle pots og nogle gables og sælge nogle netterstart, som man får, hvis når man dræber ind. Det skal lige siges, at I må meget undskylde baggrundsstøjen i den her video, men det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Men her, der kan man købe levels og lapis, så man kan enchante sine ting, så det er jo bare super fedt. Så herover der kan man så lige tage kit PP, og så her, der står hvem der har bygget spawner arenaen, og det er simpelthen mig. Jeg har bygget det hele, så det er jo bare lektie. Hvis man går herover, så kan man se, hvad serverne hostet er, og det er simpelthen ssnetwork.dk, som jeg helt klart vil anbefale jer at komme ind og tjekke ud. Der er link i beskrivelsen til dem. De har i hvert fald nogle rigtig billige servers, så det vil jeg helt klart anbefale jer. Men ja, herude der har vi PvP'en, hvor I selvfølgelig ikke PvP. Jeg synes egentlig, den er blevet meget vellykket, efter min mening. Så har jeg lige bygget et lækker hus her. Det jeg bedst kan lide, det er den her sø her, hvor jeg lige har en båd på. Fordi hvis man har Death Striper sko, så kan man bare svømme rundt her og få kills, hvilket er meget fedt. Så har jeg bygget et træ her. Det er ikke det pæneste træ, men det er okay fint. Og så kan man så gå op her, og så kan man, ja, så kan man bare stå og camp her. Hernede der har vi en lille cave, som man også kan stå på nede i, og så er der noget her indertest der. Herover så har vi lige sådan en lille indgang, hvor man også lige kan gemme sig ind, hvis man er ret low, og så er der en indertest her. Ja, jeg har lige fået skaffet mig det gear, så det er jo bare fedt. Ja, jeg tror egentlig det var det. Men i hvert fald, tusind tak fordi I gad med i den her video. Håber I kan smide et like og en kommentar. Jeg ved godt, den var lidt kort, og at der var ret meget baggrundsstøj, så det var meget undskyld. Men i hvert fald, så skal jeg lige sige, hvis der er nogen derude, der kan lave et logo og banner, så man meget gerne skrive det ned i kommentarerne, fordi jeg mangler et banner og et logo. Så det kunne være super fedt. Ellers så kan I kontakte min Skype, som også vil stå i beskrivelsen. Så ja. Men tusind tak fordi I gad med. Håber I kan smide et like og en kommentar. Der er selvfølgelig i beskrivelsen, hvis I kommer ind og join. Så ja. Vi ses i næste video.